så faggots. Ja, velkommen til Fiaskoerne. Vores første vlog i den her kanal. Vi skal være i hvert fald. Ja, og Kasper skal holde en dag. Skal jeg? Ja, så vi er i gang med at gøre det helt klar til i morgen. Hvis I på med herinde. Vi er bare herinde. Mit setup. Kaspers studie. Det kan jeg godt sige. Ja. Jeg har livestream. Se hvor mange race han har. 1, 2. 3, 4. 5. 5. 6. Og et par swag solbriller. Se de swaggy der. Want some? Fun a time. I gang med at pølle sit setup fra, fordi han skal... Cable management pro like. Sådan er det været til lagen efter lagen. Den her Razer kappe. Prøv at se hvor swag jeg er med dem her. Jeg er fucking swag. Og hvad kommer det til at være i vores kanal, Kjell? Pranks. Du kan bare vente sig. Subscribe, slå notifikationer til. Det sproget jeg godt. Ja. Jeg har et medlem mere, som hedder Christian, som du måske kender, som hedder Mafiosa Gaming. Så det er sådan set fedt nok. Doom. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Cut the Rope, tror jeg det hedder. Ja, Cut the Rope, som I kan se. Og det er et rigtig fedt spil. I kan se det på min iPhone 6. Vi tager sæson 1 her. Og så... jeg havde glemt, jeg har allerede klaret dem alle sammen. Det er fordi jeg nørder lidt sådan. Det er ret hyggeligt det her spil. Så skal jeg lige... Nej, okay, det var ikke sådan jeg havde klaret den. Nej, vi er kommet på plads over hos Kasper nu. Og der kommer Ralle. Vi kan lige prøve at gå ind, så kan vi kigge på, hvordan det er kommet til at se ud. Hvad så, drenge? Jeg kan ikke finde ud af at vende kameraet, så det bliver bare lige sådan her. Hold kæft, setup. Ja, vi skal til at spille en kamp på Overpass. Okay. Hej mor. Hej mor, hvis du ser den her video, så vil jeg bare fortælle, at jeg elsker dig. Ja. Jeg er ikke så god. Det er første gang jeg vlogger det her. Jeg er ikke så god til at kigge direkte ind i linsen. Det er det jeg skal huske. Prøv at se. Han skider bare på sin blue snowboard. Nej, men det var i hvert fald en lille update. Vi har fået alt på plads. Og jeg skal til at spille noget kamp. Jeg skal til at opvarme nu. Så vil jeg vende tilbage til jer senere. Nice, good job. Hvad så? Hvorfor vlogger du igen nu? Fordi jeg kan... Vi er den mester. Men jeg har ikke fået nogen kills endnu. Hvorfor ikke? Det er jo opvarmning, bare roligt. Er det opvarmning? Det er opvarmningskamp. Ja, okay. Opvarmningskamp. Glemmer det bare. Du har fået det sidst. Hold nu kæft, Ralle. Så sidder vi ved bordet. Ja, undskyld ikke, der er noget larm i baggrunden. Der er nogle fugle der. Nogle små, hvad er det for nogle slags fugle, Kasper? Undulater. Det er undulater. Jeg skal lige hurtigt. Men ja, vi er i gang i den elektriske grill. Raclette. Hvad hedder den? Raclette. Og den er bare fed, den er. Og den er så fedt. Så har vi bare bacon. Vi har hele lortet. Og så kan man bare sidde og vaske. Jeg har lige mit brød, jeg skal spise der. Det er ikke lort. Det her bliver man aldrig træt af, vel med ikke? Gør man aldrig. Man kan bare blive ved med at sidde og bare lægge nyt og nyt på, og så bare sidde og chille. Grovet. Man kan faktisk blive ved med at spise. Ja. Der er ikke grænser. Men vi vil vende tilbage senere. Ingen grænser. Kæver, han har fået lavet en kongebøger, mand. Ja. Jeg kan se, der tager den første bid, Kæver. Drenge skal... Det skal jeg bare. Nej, Kæver, du kan ikke bare trække tiden nu. Nu skal det gøres. Det lød godt, det der. Det er bare forkert. Det var noget nær. Kasper ikke. Ja, vær. Det tager I ikke med. Du fucking... Hvorfor ikke? Smager godt, eller? No papa wraps. Inden når jeg spiser, gå væk. Hvorfor har du Jeg ret? kan ikke se mig. Bare bliv ved med at holde det der ansigt. Det er fucking god mad. Du mangler sgu da at spise din bacon. Og dit... Skal jeg spise noget for dig? Nogen der har noget mit. En pølsesvøb. Det er din nye dokumentar. Det er dokumentaren her. Malik giving mad to the homeless people. Nu er der bacon i tørt, drenge. Min mor. Hvad så alle sammen, vi er tilbage. Vi skal gå en tur, og så vi skal tanken. Hey, hvad fanden er det der? Det er en hare. Det var en fucking hare.
Jeg elsker harer. De ligner lidt koalaer. Kig på mig, Kjell. Klokken er 20 minutter over 1 nu. Holy shit, allerede. Der var noget lolleren. Er den eneste, der er overtrædet. Måske. Så er det blevet lørdag. De andre, de sover stadig. Nej, det er blevet lørdag. Vi fik ikke vlogget så meget i går. De sidste par timer. Drenge, hvad var det, vi lavede i går? Kasper, kan du ikke fortælle? Vi lavede i går. Ja, kom. Vi sad, og vi lavede faktisk ikke noget som helst andet at spille. Fuck sake. Og chill. også ud at gå. Ja. Og du ranked op til Silver Elite. Master. Ja, jeg ranked op på min smurf til kun nummer 2, så det var noget skrald. Kreditår igen. Jeg er ved at være træt. Det er faktisk klart. Jeg tager på kræfterne at spille så meget. Vi har lige spillet en kamp. Vi vandt selvfølgelig. Og så holder vi en pause nu. Fordi at vi skal stimulere os selv. Nej, men drenge, skal vi egentlig op og have mere at købe mere at drikke og sådan noget. Hvornår var det, den knækkede den der? Var det ikke i nat? Den lille fugl, den knækkede i nat, gjorde den ikke? Ja, i dag. Når vi skal film, drenge. Skal du ikke det? Jeg skulle ikke lave noget video. Skal du ikke det nu? Men det vi skal til nu, det er, at vi skal til at vi skal optage en video til vores kanal. Fordi vi skal begynde at lave nogle videoer, ikke Kasper? Ja. Kasper han tager lige en powernap. Vi skal lige finde ud af, om det skal være en try not to laugh, eller vi skal lave, yoga challenge eller sådan noget. Det finder vi ud af. Det kunne være ret sjovt. Det bliver fucking chill. Det fandme være sjovt, hvis du vil. Ja, har du ikke set den? Det Det bliver i hvert fald en challenge, så... Nu skal vi til at filme. Hvad var det hed? Yoga challenge. Så det bliver nice. Og nu har vi optaget. Nu er vi på vej til Fakta. Og købe lidt ind. Vi skal lige have nogle drikkevarer og sådan noget. Ja. Det bliver sådan set fedt nok. Vi skal til hjem af. Ja. Så det har fandme været hygge. Godt lane party. Det gør vi igen en anden dag. Det er helt sikkert. Det er sådan set fedt nok. Jeg kan ikke... Tusind tak. Alle fiaskoer, der har set med i den her video. Og så ses vi igen næste gang. Hej hej.